FIA højstol for babytrold. Det er en højstol, der vokser med barnet, og du kan bruge den fra fødslen og helt op til 12-årsalderen. Den samles helt uden brug af værktøj. Det er bare at klikke den sammen. Det er så nemt. Og så tager det kun 2 minutter. Babyindsatsen, den kan justeres, vippes op og ned, sådan så den passer til din baby. Så den er klar lige til at lægge barnet i. Der er en sele, som du kan bruge for sikkerhedens skyld, og efterlad aldrig dit barn uden opsyn. Den lille uro kommer også med, og der kan du hænge hvad som helst i, men der medfølger en lille elefant, så er der noget at kigge på. Når barnet selv kan sidde, så skifter du babyindsatsen ud med et sæde, og det er bare at klikke det af og klikke det på. Der medfølger en høne, og så kan barnet komme op og sidde. Og selvfølgelig er der også en sele her. Så sidder barnet sikkert. Men der medfølger også en bøjle, og på bøjlen, der kan du faktisk montere en bakke, og begge dele kan gå i opvaskemaskinen. Og stolen kan bruges helt op til 12-årsalderen. Så du får det hele i én pakke. Du får babyindsats, uro, sæde til toddler, høne, bøjle, bakke. Alt samlet i én pakke.